Vi er kristne, og vi går på gaden og oplever faktisk, at når vi beder for mennesker, som fejler noget eller har ondt et eller andet sted, så bliver de helt frede. Altså, det er ikke sådan noget med, at I står og hiver os i håret? Nej, vi lægger, det fungerer på den måde, at hvis man har ondt et eller andet sted, ikke, så lægger vi hånden på, så beder vi ganske ganske kort. Det var da meget dejligt, at jeg havde så ondt i nakken i dag, så faktisk. På den der 10-skal, eller på 10 er rigtig slemt på ondt? Ah, 3. Men det er nok til, at jeg ikke magter det. Ja, det kan vi godt forstå. Ja. Fedt, jamen, må vi ikke få lov på for det? Jo. Fedt, vil du? Ja, skal jeg bukke mig forover også? Det behøver du ikke. Så bliver jeg afslappet. Ja, så gør du det. Falder bare en værre smerte i den her nakke. Gå lige nu i Jesu Kristi navn. Så der bare genopholdes. Al spænding, slip. Smerten, gå i Jesu Kristi navn. Prøv at mærke efter nakken. Og det er helt ærligt. Ja, jeg tror faktisk, det blev bedre. Det blev lidt bedre? Ja. Prøv lige igen. Ja, altså, jeg tror, det blev bedre. Ja, vi skal have det helt væk. Helt væk? Ja, prøv lige igen. Det var normalt, vi ved en tre gange. Jeg falder bare sidste smerte. Slip lige nu i Jesu Kristi navn. Jeg falder bare lidt med sådan her vej. Al spænding med her. Slap af nu i Jesu Kristi navn. Smerte, slip den her vej. Jesu Kristi navn. Ja, det er væk. Er det helt væk? Ja, det er det faktisk. Det synes jeg. Så er vi to kristne, som vi kunne bære for mennesker, som har ondt og fejler. Jeg ser faktisk, at vi er helt godt på det vigtige ting. Så vi mangler simpelthen en, der har ondt nogle steder i kroppen. Okay. Og så tænker jeg, at du sikkert har ondt i ryggen eller sådan noget. Ja, det er faktisk lige gerne. Har du ikke det? Nej, jeg har ikke. Har du ondt? Ja. Det tager 30 sekunder. Det tager ikke længere tid. Skal du ikke skynde os? Hvorfor? Må du godt bede for dig? Nej, må jeg. Hvad har du lavet med? Jeg har ondt i lænden, fordi jeg har fået en skade der. Okay. Så du har... Er du skævet ryggen så? Det bliver jeg, fordi jeg går og trækker hele tiden. Så du har egentlig forskel på benet længe? Ja, ganske lidt, ja. Prøv at se, at du ikke lige på benet til at sidde. Hvorfor ikke? Ja, hvorfor ikke? Ja, hvad skal jeg gøre? Jeg tager lige på benet her, så kan jeg se, hvor stor forskel er. Prøv at se her. Kan du se den her? Der er faktisk ret stor forskel. Kan du se det? Ja. Du sidder helt tilbage, ikke også? Jo. Så vil jeg bare for ryggen. I Jesu navn, jeg befaler bare den her ryg at blive helt og sætte sig på plads. Taler bare til venstre ben og kom helt ud. Vi er fuldstændig lige langt med det højre. Fuldstændig genoprettelse i Jesu navn. Prøv at se. Det er sådan af venstre ben. Kan du godt mærke det? Det er sådan. Prøv lige at rejse dig op og så mærke efter i ryggen. Jeg bliver afslappet. Sådan mere. Er det ikke det? Jo. Og det er simpelthen, vi er bare kristne. Vi beder bare for mennesker. Vi ser bare den ene helbredelse efter den anden, på den her måde. Ej, det er faktisk vildt. Hvad, hvis du bukker dig ned og gør et eller andet, som du gjorde den før? Jamen ja. Jo, så prøver jeg at gøre sådan her. Det var, ja. Og det er simpelthen, det var Jesus, der døde på korset for os. Han tog alle de der sygdomme. Når vi lægger det over til ham, så tager han det på os. Det er simpelthen, det er så vildt. Ja. Ah, har du brækket din finger? Ej, den er ikke brækket, men det har noget med mine nerver at gøre. Okay. Der er måske kommet en knude på. En knude på nerven? Så du har ondt i den sådan konstant? Okay. På den der forløse 10-skala, hvor 10 er slemt, hvor over har du? Nok en mellem 5 og 6. Sådan konstant? Ja. Det er ikke sjovt. Nej. Må vi ikke få lov at bede for det? Jo, du må helt gerne. Perfekt. Kan du bare lide dem til? Tak, jeg kunne stille igen og prøve at trække den her blodbar, så kunne du sige, at Jesus Kristus falder bare en mere smerte, så det her kan vi lide. Kom igen. Hvad sker der? Den er lidt øm. Ja. Hvor er vi henne på smerteskabet? Det er nok ikke så slemt. Så er det blevet bedre? Det er meget normalt, det er for weird, det her, ikke? Falder bare den sidste smerte, så det her kan hvorfor? Hvad gør skinnen? Den gør egentlig bare, at den holder lidt i ryggen. Så det er ikke fordi, den hjælper så du må gerne tage den af? Ja, det må jeg gerne. Så du måske hjælper den af? Det gør faktisk ikke ondt. Gør det slet ikke ondt? Fuck, det er skræmmende. Ej, det er sygt, det der. Det går faktisk slet ikke ondt lige nu. Nej. Er det ikke vildt? Og det er ordentligt, så det, ikke?
Det er mærkeligt. Ej, jeg har lyst til at løbe skrin i spørgsmål. Det skal du ikke gøre. Ved du hvad, det er sjovt, det hele der. Ja, det er faktisk helt naturligt. Det gør ikke engang ondt, nu kan jeg bøje den. Bare prøv at presse på den. Det gør ikke ondt. Ja, fordi normalt så plejer det ligesom, når, du ved, lave sådan en lille knæk, ligesom når man knækker fingrene, når jeg bøjer det. Det kan jeg ikke mærke. Den tisse ikke nu? Hvis du holder den op til øvrigt? Overhovedet ikke. Fuck, det er mærkeligt. Det er fantastisk, hva'? Ja. Hvor lang tid har du haft? Lidt over en måned. Dejligt.